Det var koldt til det. Det er koldt så meget. Ja, det kan min også. Men jeg vil gerne lægge dig på. Det er fint. Den er grøsten sådan. Ja, det er fint. Så. Du har jo grøsten. Nej, det går nok. Er det lige meget? Lad os ned hen der. Skru en videokamera, så bare zoome ind. Og så hvad? Ej, fuck nu det. Ja, det skal du se Hvorfor nu. så er I så tæt på? Fordi vi gerne vil have eksploderet. Kom ud. Kan du komme ind? Jeg skal forstå, så jeg kan se den der flaske der. Den går fuld med mor. Så går der printer i det. Den bare ud, ikke? Den bliver bare knippet. Den flyver bare hele træet der. Det er det, for jeg tror, den der hvide karton der, den eller det der, det vælter, fordi den er så stor. Jeg tror bare ikke, det virker som flaske. Jeg har aldrig fået det virke i livet. Og den er heller ikke. Og dog nu begynder den at blive hvid. Det er gerne den samme kemiske reaktion skulle der ske. Altså, Jamen, en kemisk reaktion kan også stoppes ved, at det den er inde i ikke springer. jo, men det skulle jo bare få mindre målkontrol. Det spring. Den... Nu er det altså. 0,75. Optager din telefon. Det er det eller andet, der er i hvert fald nu der. Optager din telefon. Ja. Det er næsten en liter sådan her. Nej. Den er træt af. Få se hullet. Få se flasken, mand. Hvad, så man selv der flamingo op? Nej, det gør du da. Det er dig, der lærer den. Det er der som en, der står opad. Det er sammen med flamingo op. Den er træt af. Fuck. Der er et skrald på dig.